Hej, så er der et postkort fra Canada. Som I kan se, så står vi her midt i sneen, og vejret er bare rigtig lækkert. Der er lækker sol, og sneen er helt fantastisk. Det har sneet en hel del i nat, og det har faktisk sneet rigtig meget, mens vi har været her, så vi har bare kunnet køre i pudersne hver dag, og jamen, det er bare helt utroligt. Så godt. Det er langt bedre, end vi overhovedet kunne turde drømme om. Altså, helt super. Og i aften skal vi ned og spise på en lille bistro, som vi har fået anbefalet af Tess, som vi har mødt i liften, som kender ejeren Erik. Og vi har været nede og spise der før, det er super lækkert. Folk de er simpelthen så søde og vil snakke og fortælle og alt muligt, når man møder dem. Og på fredag flyver vi til Toronto, hvor moster Hanna og Glennis kommer og henter os. Og så skal vi være hos dem i en 4-5 dage sammen med vores fætre. Og det glæder vi os helt vildt meget til. Det bliver så hyggeligt at hænge ud med dem. Ja, ellers så håber vi har det rigtig godt derhjemme, og så ses vi jo, når vi engang bliver færdige med at holde ferie. Hej. Hej.